For this lecture, we're going to talk about holography. Der ligger ligesom en eller anden del af fysikken bag ved stort set alting. Det synes jeg er allermest fascinerende. Og så føler jeg bare, at når verden nu er skruet sammen, som den er, og afhænger så meget af fysik, så føler jeg lidt, at så på en eller anden måde ved at læse fysik, så bliver man klog på verden. Der er noget sejt over, at ting er så små, at man kan ikke se dem, men man kan alligevel finde ud af at regne på dem. Og det vi kan se, det er, at kurven bevæger sig ned til en lavere liggende isoterm. Så ved en adiabatisk udvidelse, der har vi altså en reduktion i temperaturen. Det moderne samfund stiller større og større krav til både ny teknologi og bedre teknologi. Vores studerende får et rigtig godt kendskab til grundlæggende fysik og nanoteknologi og forstår at anvende begge til at løse teknologiske problemer. Det kunne for eksempel være inden for energisektoren, men det kunne også være inden for medicinalbranchen. Det er en uddannelse, der virkelig byder på noget, man kan bruge i fremtiden, og samtidig også har fat i de helt gamle love med Newton og hvad man ellers lærer de første semester. Og så får du lov at lave rigtig meget med matematik, og det er også super spændende. Jeg elsker matematik. Vi bygger gas op herover, ikke, i den lille beholder, og så sender vi det over til ventilerne. Og så har vi trykfald over ventilerne og bygger gas op herinde i midten. Vi udvikler nogle systemer til at rense dieseludstødning på både personbiler og lastbiler. Vi kan initiere noget ammoniak i udstødningen, og det er så sammen med en katalysator med til at rense NOx-gasser fra udstødningsgassen. Og det jeg så sidder meget med selv, det er, at jeg sidder med et udviklingsprojekt, hvor vi laver en doseringsenhed, der kan dosere de rette mængder ammoniak. Jeg synes, det er enormt spændende. Jeg er i gang med at lave et bachelorprojekt sammen med en medstuderende, Sandra. Vi skriver sammen med Novozyme, og vi er i gang med at kigge på nogle enzymer og nogle nanopartikler og se, om vi kan få de her enzymer sat fast på nanopartiklerne for at undersøge noget med enzymernes stabilitet. Det er fedt at være med til et projekt, hvor man kan se, at der er en klar anvendelse af det. Og så er Novozyme en fed virksomhed at samarbejde med. De har rigtig lækre faciliteter, og det er det også her på DTU. Så man føler sig enormt privilegeret som studerende. Folk er nede på jorden og rare afslappet, og alle snakker med alle. Der er selvfølgelig mange drenge på fysik og nanoteknologi, men det er nogle virkelig rare drenge. Jeg synes, det er vigtigt, at man har noget ved siden af, så man ikke kører død i det. Og om man synes, at det skal være sport, eller om man gerne vil være noget studenterpolitisk, eller hvad man lige vil. Det er sådan set lidt irrelevant. Bare der er mulighed for, at man kan lave noget ved siden af. Det synes jeg bestemt, at vi har her. Jeg tænker, jeg helt sikkert gerne vil ind i en teknisk branche. Jeg ved ikke, om det skal være direkte en fysikvirksomhed. Man lærer at være meget teknisk og have en dyb forståelse for ting og kunne forstå abstrakte fænomener. Man lærer at være meget analytisk, og man lærer at løse opgaver. Og det tror jeg er noget, man kan anvende i mange forskellige brancher. Sådan som verden er lige nu, så er der jo nogle ting, der skal ændres, for at det hele ligesom kan blive ved med at fungere. Der synes jeg, at fysikken giver en god mulighed for at være med til at opfinde nye ting, som kan hjælpe i vores hverdag og især hjælpe med miljøet.